Først og fremmest skal jeg sige, at når man handler med CFD'er og med gearede produkter, så er der en øget risiko, og man risikerer at tabe alle sine penge. Derudover skal jeg også sige, at det tidligere afkast ikke er indikativ for fremtidige resultater. Det har været sommer, og jeg har holdt pause hen over sommeren, men nu er vi tilbage. Og det vi har kunnet se, det er, at markederne siden midt i juni er steget markant. Det, der så er interessant, det er at se, om det her opsving det holder, eller hvad vi får i vente resten af året. Inflationen den ser ud til at bøje af, i hvert fald i USA i sidste uge. Der fik vi de første indikationer på, at det de rentestigninger, vi har set, at de begynder at have en effekt, af inflationen den bøjede rent faktisk af. I Europa der er den dog stadigvæk virkelig, virkelig høj, så vi har heller ikke set særlig mange rentestigninger i Europa. De er først lige begyndt så småt, så forhåbentlig så kommer de også til at få en effekt snart. Men i og med, at inflationen stadigvæk ligger over 8 hele vejen rundt, så er der usikkerhed omkring, hvordan rentepolitikken den bliver for resten af 22 og 23, både i Europa og i USA. Så hvad kan vi forvente resten af året? Jeg har taget det her citat med, fordi det i virkeligheden opsummerer ret godt den måde, jeg ser på markedet lige nu. Fordi selvom det økonomiske fundament det er solidt, selvom virksomhederne generelt har leveret rigtig gode halvårsregnskab, og vi havde en super jobrapport i sidste måned, så er der altså stadigvæk chance for, at vi kommer til at se en afmatning i økonomien, og at vi kommer til at se yderligere fald i markedet, og måske endda en recession. Det vi skal huske på, det er, at statistisk set, når vi historisk ind ser på, hvornår kommer recessionerne og hvornår kommer de store fald, så er det faktisk først, når rentestigningerne de stopper, at recessionen den kommer. Og det giver altså en mulighed for, at vi ikke har set det hele endnu, og vi har noget i vente i resten af året eller slutningen af året. I sidste uge der fik vi information omkring, at den engelske økonomi den trækker sig sammen, og lige nu har vi fået tal fra Kina, der viser, at forbruget og produktionen den ikke lever op til forventningerne. Så det er slet ikke drevet over endnu. Det er svært at sige, om vi skal op. Vi kunne gå op til all time high, før vi så en tur ned igen. Men min personlige holdning er, at jeg tror, der kan komme nogle ting fremadrettet, som kan sætte skulp i markederne og som kan give nogle udfordringer. Hvor aggressivt kommer Fed så til at reagere herfra? Jamen altså, vi har stadigvæk en inflation på 8,5, og Fed vil gerne have inflationen ned omkring 2. Det vil sige, at der er altså et godt stykke vej, før vi er der. Markedet forventer, at rentestigningerne de bliver mindre. De har været på 0,75% de sidste gange, så markedet forventer, at de bliver mindre, men vi har stadigvæk en rente eller en inflation på 8,5. Så stigende renter, økonomisk afmatning, skal bringe inflationen ned, og vi kommer så til at se, hvilke effekter det kommer til at få på markederne fremadrettet og resten af året. De vigtigste tal, vi har i den uge, der kommer, det er retail sales og core retail sales. Det er onsdag 14.30. Så er der FOMC meeting minutes. Det er onsdag kl. 20, hvor de snakker om det sidste rentemøde og de beslutninger og de udsagn, der kom der. Så har vi halvårsregnskaber fra store butikskæder som Home Depot, Walmart og Target. Og det bliver super interessant, fordi det kommer til at fortælle os noget om forbrugernes indblik i det her og forbrugernes holdning til det her. Og det, der virkelig kan komme til at udfordre her på den korte bane, det er, hvis forbrugertilliden den bliver alt for lav, fordi det vil gå ind og kunne sætte en stopklods for økonomien. I live trading, der handler vi markederne. Vi kigger på graferne og ser, hvor er markederne, hvad for nogle niveauer er vigtige. Lige nu der ligger vi i Dow Jones oppe i toppen af den nedadgående channel, vi har haft siden nytår, så i live markederne, der ser vi på, hvad kan vi forvente, og hvordan reagerer markederne, hvad kan vi se i dem, hvordan er momentum i dem. Det er hver mandag, og det er hver torsdag, der er live trading, og det hele bliver optaget, så hvis ikke du kan deltage der, så kan du se det efterfølgende. Så er der gennemgang af markederne, live dækning af vigtige begivenheder og invitationer til lukkede arrangementer. Den 5. oktober er der blandt andet et live trading arrangement i København. Jeg håber at se jer.